Jamen i dag så skal vi prøve alurulleren. Vi skal have noget lin af trollinghjulet. Og det går rimelig stærkt, så prøv at følge med her. Sådan. Man sætter den på en helt almindelig sodavandsflaske. Den passer til alle flasker, der sælges i Danmark. Så tager man linen, slår man lige rundt om flasken en 3-4 gange. Sådan der. Starter man stille og roligt, til linen lige har fat, og så kører man. Så kører man lige stille og roligt til sidst. Så. Når man så skal have linen af, drejer man bare flasken af. Holder man lige sin flaske lidt. Og så har man linen der. Så kan man have flasken ud igen. Og så er den klar til brug. Sådan. Det var alurulleren. Det er nemt at spole linen af.